Hej YouTube, vi vil så vise jer en server i dag. Ja, det er rigtigt. Rent faktisk min lillebror. Hvad fanden skal du for det? Magnus, hvad er IP'en? Hvad er IP'en? Gør det. Jeg vil have IP'en. IP'en. Okay. Videre. Ja, nu skal vi. Har vi ikke? Hvorfor? 18. Godt. Først havde kraft med. Lukkede du lige din server der? Nå, for helvede, så er jeg bare skræmt en forkert IP. Det ser sgu rigtig ud, nå. Okay, hvad er så? Nå, jeg glemte sgu også at sige. Okay, sådan der. Nej, nu skal jeg lukke. Hvor du går der rundt. Hvorfor har du så spawnet dem? Spørg bare. Ah. Ja, hvilket guy. Okay, sådan der. Juppie! Okay, hvor er jeg henne? Jeg var derovre, hvor Mathias lavede noget. Hvor er I henne? Fuck dig, Magnus, nu hader jeg for evigt. Building blocks, yeah! Fanden! Hvorfor kan jeg ikke se på mig der, Magnus? Du hedder den i Julius. Ja, det gør du sgu. Ved du ingen vej, jeg skal her? Jo! Ja! Jeg vidste jo den her vej. Hvor er du henne? Hvem fanden har lavet det der, Magnus? Hvem har lavet det der? Ja. Magnus, hvor er vores spawn henne? Du skal ikke flyve så hurtigt! Du bruger så meget Minecraft, du gør. Nej, du flyver meget. Du har Minecraft, Magnus, indrøm det. Det er mig! Vent dog på. Okay, det var større end jeg husker. Hvem har sat... Nå, det er sådan, jeg skulle lige til at sige. Hvem har sat stand? Jo, det var. Åh! Kom her! Kom ned! Hvor er det lever jeg i? Magnus, din sol! Magnus, kan du så give mig admin, din lille lort? Jeg så stopper videoen. Nå, lad det være, din fede homo. Fed Magnus. Nej, du fjernede det jo, din øje, du er dum. Åh, fuck. Det er din skyld, Magnus. Nu hader jeg for evigt. Tak. Dumme. Fuck, nej, jeg gider ikke have de lorte ting på grund af dig. Så giver jeg mig dem bare ikke.
Ja, jeg er 7000. Jeg ved godt, den der figur er grim er. Prøv sådan en smuler. Men den her figur, det jeg ved godt, den er nice. Det er sgu godt. Ja, derfor den. Jeg kan ikke se på den, så grim er den. Man, de kan ikke komme op uden trapper. XP. Ja, jeg er bare i 10.000 nu. Undskyld. Admin diffuse. Okay, det der må man så ikke, hvis man er 18. Hvis man ikke er 18, så skal jeg bare lige huske. Så bliver man så bare lige pænt vennet. Okay. Ikke noget. Det var ikke mig. Kæft, du klam, Magnus. Du er til mænd. Vil du have et nyt skin? Kan jeg fandme godt forstå. Jeg kan gå i luften. Nå, det er jo din skyld. Det var dig, der satte dem. Dumme idé. Dumme rejpik. Skal jeg vide YouTube-channel, hvordan man laver dem? Nej, mor, det ved jeg sgu da godt. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør. Ja. What the fuck? I græs her! Sundhed. What the fuck? Du er da en dumme. Nej, nu gider jeg slet ikke. Nu kan jeg ikke, der kan jeg slet ikke vise dig nu. Nu smider jeg bare iron og blomster. Hvorfor skulle du bande det, Magnus? Magnus, du skal ikke have alle mulige, du ikke kender på Skype. Løb! Løb! Hey! Nu er du kraften grim, hva'? Han skåb det ham. Skåb det ham. Skåb det ham. Hvad er din problemer? Hvad er der? Er hvad for noget? Og bøs? Nej, jo bøs skulle være. Bare lige så I ved det. Jeg er ret bøs. Gå nu væk. Du er ikke bag mig. Jeg styrer dig nu. Magnus er det til jernmonster. Magnus. Magnus. Fuck dig. Men Magnus, vi skal have spøgelse. Nej, monster til. Har vi ikke det? Vi skal ikke godt til dag. I am the fighter. Magnus, nu stopper du kraftedeme. Magnus, stop nu for helvede. Stop, Magnus. Hvor er
lige forbudt din monstre. Mars, der er et monster til dig, ikke? Det er altid. Okay, dejligt. Jeg tror ikke, at de tør at nærme sig det her sted. Tager en nap for mig. Mars, nu stopper du kraftedeme. Jeg har fået ikke. Det er nok også det, fordi det er nat, Magnus. Du går ud af Du er simpelthen bare så dum. Okay, vi ser YouTube og måske...